Hej alle sammen. I dag så vil jeg gerne filme en vlog til jer på min efterskole. Og det skal nok blive spændende, fordi jeg har aldrig filmet en vlog før. Og jeg vil gerne prøve at filme en vlog her på efterskolen, for jeg vil gerne vide, om jeg kan finde ud af det, om I så også godt kan lide dem. Så let's go. Jeg er sammen med Emilie, en af mine gode friends. Og vi har lige en pause lige nu. Vi har lige været ude og få frokost. Og nu har vi sådan 45 minutter til at bare lave ingenting. Og slappe af. Jeg kan lige gå hen, og så kan vi lige sige hej til mig. Hvad så med? Nej, jeg håber. Det er det efterskolelivet. Det er efterskolelivet, det her. Skal vi gå et eller andet sted hen? Eller? Okay. Hvor var du her? Det ved jeg ikke. Er du i spisesalen? Ja. Vi går ned i spisesalen nu, fordi at, vi skal tænke, jeg tænker, at jeg skal gøre den her vlog lidt mere spændende, hvor jeg ikke bare sidder på mit værelse og sover. Så det tror jeg, det er planen lige nu. Og undskyld, jeg kigger ind i flipskærmen. Jeg vil gerne være inde i billedet og i fokus. So now we're gonna go. Der er ikke særlig mange mennesker lige nu. Mm. Jeg gad godt, at vi lige havde K på et tidspunkt. Skal jeg på skole? Where is K? I'm just gonna stop it right now. Okay. Skal vi ikke lave en room tour? Okay, så skal du vise rundt. Velkommen. Start her, det er køkkenet. Så er det lidt lækkere fra Gårdstagen Tapas. Det er det ene, Mathilde. Og så kaffeski. Love it. Love it. Ja. Yeah. Og Mathildes guitar. Ja. Det er min guitar. Vi har I draw that. Så er sådan nogle quotes over der. Yes. Hvad tænker du det her? Lyset det slukker. Det tænder. Slukker. Tænder. Slukker. Sluk. Sluk nu. Ej, sluk ikke. Gør det ikke? Ja. Sådan der. Toilettet. Ja, det er rigtig fint. Så har vi Mathilde og Kirstens værelse. Sleeping der. Jeg sover der. Der sover Kirsten. Hun er her ikke lige nu. Og du bor her ikke? Nej. Mae bor her. Jeg bor her. Yay. Let's move on. Next room. Det er et rigtig, rigtig hyggeligt rum. Det er. Også, også meget stort. Hjemme lavet elevationsseng. Yes. Kan du demonstrere? Vi ser her, det går lidt længere ned. Mm. Jeg kan godt lide at sove i den. Det er faktisk ikke engang løgn. Ja, du tager tit lurer dig. Mm. Det er rigtig godt. Her sover Lind. Men I kender ikke så meget personerne, for I ikke rigtig mødte dem. Men her sover Lind. Det er Lind. Så har vi rigtig, rigtig dejlig udsigt. Så har vi virkelig lækker tag her. Det er hygge. Det er så det bedste værelse på hele Ranum efterskolen. Det er lige her. Så har vi så... Det er værelsesnummer, vi bor i. Nej, 312. Det står også på tøjet. 312. 312. Nu er ja, I får lige en lille kigger. Yes, vi bor 6 mennesker. Og så bor der også en herinde, men hun er syg. Det var nok den bedste roomtour nogensinde i hele YouTube. Historie. Det var vildt sjovt.
Nu skal vi snart til at tage time, så vi tænker, eller jeg tænker, at vi bare ses efter. Jeg skal have engelsk, og så skal jeg have sådan noget kulturfag, sådan noget. Og det er ikke særlig sådan, det er sådan okay, det er sådan lidt. Jeg tænker bare, at vi ses igen snart. Hej igen. Nu er der lige gået sådan cirka de 3 timer. Og jeg har lige haft engelsk i en time, og så har jeg haft om... jeg lige går op en masse trapper. Så har jeg lige haft 2 timer cirka, hvor jeg har haft om mit kulturfag, fordi at jeg skal til USA om... efter januar måned skal jeg til USA, så vi skal have lidt om det så inden. Så det har jeg haft lidt om også, og det er okay, det er lidt kedeligt, men det er okay. Nu så skal jeg faktisk til at i brugsen, fordi at jeg skal have noget slik. Fordi at det er jeg lyst til. Så lad os bare komme videre. Der har vi Kåre. Kåre, det er mig. Og Emilia. Og vi skal ned i brugsen. The bros. Tak til vloggen. Hej vlog. Jeg kommer lige. Kan du fortælle mig, hvad vi skal gå? Vi skal ned i brugsen og have kage til Asher og have chips, så vi kan hygge. Ja. Lækker løb. Det kan alle være med på. De smager. You like score. You like mine. Vi tager bare. Struggle of chips. We take the score. Original eller andet. De er almindelige. Lige meget gerne. Er det færdig? Ja. Lige nu så sidder vi og spiser kage. Lækker. Og vi skal snart have aftensmad. Og så skal vi spise, og så har vi stille time. Og så skal vi hygge. Og så skal vi hygge med alt vores slik. Så vi ses bare på et tidspunkt. Så står vi her i Charlotte's room, der ligger øjenskygger. Det er sådan der, hvor øjnene slutter, så der sådan, du kan sådan mærke, at det er sådan her. Lille! Lige nu så sidder jeg inde på Mathildes værelse, fordi vi har lektieteam. Eller noget, hvor vi bare skal sidde inde på vores værelse og lave lektier. Jeg ved ikke lige, hvor hun blev af. Men hun har slet. Og bagefter, så ved jeg ikke, jo, så skal jeg. Jeg skal være sammen med Emilia og Karoline, fordi vi skal hygge os. Det er hyggeaften i dag. Here we have Mathilde. Jeg har måske set hende i min... Åh, ja. Tak, med. Og Mathilde har lektier for. Jeg har været mere usund i dag. Jeg har også fået studenterbrød. Åh, lækker. May. Hun har sådan en mega hyggelig lyskæde. Selvfølgelig. Hvem har vi der? Hej. Lind. Men hun har været lidt syg i dag. Hun skal blive rask, for vi skal til elevfest i morgen. Så er Kirsten herinde. Hey Kirsten! Så spiser butter og snøfler. Er det godt at have stille team? Det er lidt kedeligt, fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal lave i år, men det er meget fint. Og Kirsten, hun er min roomie. Eller, ja, vi bor på samme værelse-agtigt. Bor jeg ovenpå. Det er hyggeligt. Mega hyggeligt. Vi hygger herinde. Ja, jeg vil gerne have stik. Jeg vender tilbage, når der sker noget lidt mere spændende. Nej, jeg har ikke nogen konflikt. Så sidder vi inde ved Emilie og Freja, som også bor her. Freja med sit flotte hår. Og vi spiser chips. Og vi skal til at barbere ben. Fun fact. Så det bliver bare virkelig hyggeligt. Så er det sgu køkkenet med K. Køkkenet med K.
Karolines køkken. so funny. Og vi skal have fakta. Se, du tænkte lige, det bliver ikke til noget. Det blev til noget. Men det blev til noget. Du tænkte, det kommer ikke til at smage noget. Det kommer til at smage noget. Det smager noget. Det kan jeg ikke smage det. Nu er der gået, jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået. En time eller sådan noget. Og vi sidder og hygger. Vi har taget alle de ting, vi har købt. Og ja, nu skal vi altså bare hygge snakke, og så kan det være, at vi ses senere. Hej. Status der nu, at vi skal ned og lave masker. Det bliver rigtig fedt, fordi der er maskebær lige morgen. Der er maskebær. Nu går vi. Maja, der lige kan styre et kamera her. Nu har vi hentet Mathilde, og så går vi ned til Simmy og laver masker. Mathilde bor over ved lyskæden. Nu er vi på vej over i Simmy, som er over på den anden side. Altså, jeg bor henne i Kærs. Det er lidt stor efterskole, det her. Og det skal vi, fordi vi skal til, hvad det hedder, elevfest i morgen. No. Wow, der er mange. Til Lind. Så er der sgu lavet maske. Er du klar? Ja. Wow, so pretty. Den har sådan en grøn skær. Mega flot. Den er så flottere end alle de andres. Meget flot. Den tog sådan like 5 minutter, så er vi færdige. Yes. Der har vi lige Janni. Ja. Har du noget at sige, Janni? Følg min Greenstorm på YouTube. Skal du også ned? Ja. Jeg laver både Minecraft og Star Stable. Og så den helt gode. Den helt gode. Det der med din bror. Sig den. Nå, og så se også første episode af Minecraft-serien. Den er rigtig sjov. Og min bror, han er medvirket i den, så den er virkelig god. Den linker vi nedenunder. Ja, det linker vi også nedenunder. Ja, og så får vi aftenfrost på forfriskninger. Og det er skål. Nej. Der er kun én per person. Vivi. Har du fået en? Nej. Den. Det har jeg altså heller ikke. Nej, hun har ikke. Har du fået en eller hvad? Må du gerne tage noget af de der chokoladehaster? Senere. Jeg elsker at blive tæt på. Der har vi kage. Jeg har lige lagt lakmask, så jeg er helt faktisk. Ej, hvor godt. Den hud ser godt ud. Må jeg godt lige prøve at filme bare lige hurtigt? Oline, siger hej til bloggen. Eller bloggen, du ved. Du ved. Nå, gud, er det en spoiler-film, der? Ja. YouTube. Nej, så kommer der ikke engang noget ud. Det er fucking grinerne vlog. Måske skal jeg blive YouTuber? Ja, så. Det skal jeg så. Okay, Kat. Lidt for meget ind. Oh, love, love. Nu sidder vi oppe på værelset, og det gør vi, fordi at vi havde krydset os af. Sådan der! Og vi blev krydset af lidt tidligere, fordi at vi lavede sådan en quiz. Fordi han sagde sådan, om ved I hvad? Hvad var det nu, han sagde? Han sagde, I må gerne blive krydset af, hvis I kan gætte min quiz. Og den handler selvfølgelig om det vigtigste i verden. Og så sagde han sådan, det er jo selvfølgelig mig. Altså, what the fuck, jeg gør? Og så skulle vi så gætte hans alder, og vi fik tre gæt til det. Og så gættede vi 28. Det var så ikke rigtigt. Og så sagde jeg sådan, okay, så 32. Så sagde vi 32, og sagde, nej, det er jeg godt nok. Og så sagde vi så 26, så sidste gæt, så var han fandme 26. Har man virkelig følt sig mega sådan dårlig, fordi jeg sagde 32-agtigt. Men så blev vi krydset af, og så nu er det mega dejligt. Nu skal I lige se. Den her mask, den lavede jeg i dag. Skal jeg vinde dig? Ja. Den har den lavet jeg i dag. Go eller no go? Totally go. Og så købte jeg den her i en genbrugsbutik. Jeg synes altså, den der den er mere go.
Det er den her? Ja, den er lækker. Den er virkelig flot, men jeg tænker også, den er lidt for flot. Ja, det er det, når alle andre bare har sådan en papmaske på. Og den købte sådan for en 10, men der er ikke huller i eller noget. Jeg vil ikke ødelægge den. Men jeg I'll go for this one, because it's so pretty. Tomate. Can you tell me about yourself? Yeah, okay, yeah, Emily, and I made this mask. Yeah. So, yeah. Så gør det sgu. Det er sgu min makeup. Ej, hvis I gerne vil se sådan, hvad har jeg makeup på min efterskole, så må I da gerne give den her video et like. Jeg overvejer sådan lidt at tage mine øjenvipper på i morgen. Eller jeg tror gerne, jeg vil gøre det. Igen. Og så skal vi give den her på Marvisen. Mm. Den der er mega flot. Candid Violet. Candid Violet. Den er mega pæn. Og den komplementerer grønne øjne godt, tror jeg. Ja, yeah, look at her eyes. Så den her highlighter fra Sleek. Highlighter skal jeg se på. Så skal jeg den der på, tror jeg. Jeg har også fået den her. Ja, den købte vi til dig for dig i London. Så nu er jeg også blevet lidt, lidt bedre til mig. Ja. Det har jeg med chocolate. Yes. Og hvis I nok har lagt mærke til, så er jeg faktisk blevet klippet kort håret. Og jeg er rigtig glad for det. Nej, okay. Ej, der kommer sådan en refleksion. Er det spøjles? Åh, se! Åh, det er fedt! Hej. Hop, nu slukker. Jeg vil bare lige slutte vloggen. Jeg håber selvfølgelig, I har nydt den eller et eller andet, fordi at nu skal jeg lige prøve at klippe dem sammen. Så må vi jo se, hvordan den bliver. Ja. Yeah. Klokken den er sådan snart ved at være 10:30, og klokken 10:30, der skal vi sidde i vores senge. For så kommer sådan en lærer tjekker, men det gør vi ikke rigtig tit. Men jeg tænker, at jeg vil slutte den inden, og det er det, jeg gør nu. Så jeg håber bare, at I kunne lide den her video. Undskyld, jeg ligner lort lige nu, men jeg har lige været i bad. Ellers så må I ellers bare have det vildt godt, indtil vi ses i mig og Marias næste video. Hej hej!